Skal jeg fortælle dig noget? Klokken den er 9:57, mand. Og jeg er pisse stille fuldstændig helt væk. Vi har været nede i hullet, ikke? Og der var ikke... Sindssygt, du bruger den åben. Ja, jeg er også... Ja, Netto har faktisk, ikke også? Så siger Cindy, hun kalder mig en skøge, og jeg er herklam. Fordi at åbner ud på en lokum nummer 1, og på lokum nummer 2. Hvad fanden er der galt i det? Det var sgu da bare tyggegummi for helvede. Det skulle bare spyttes ud bagefter. Og hvad er man for kostbar? Gider Steff kostbar fyre? Nej, so fucking not. Jeg laver bare den her. Kan du se den eller hvad? Præcis. Det er Cindy overtager kameraet. Hun flyver. Cindy flyver. Rejs dig op. Klokken er 10 om morgenen, og jeg er stiv. Bror, jeg skal finde min. Prøv at lære at høre her. Jeg skal finde min hoveddørsnøgle. Jeg kan fandme ikke finde.